fest i sin sommer, så havde jeg bestemt også rejst mig holdt på. Og det vil jeg stadigvæk gerne gøre. Og du skal ikke grine. Jan, jamen jeg har ikke skrevet noget ned, jeg har ikke planlagt noget. Men det virker sgu da altså meget overbevisende. Du er simpelthen manden i mit liv. Og da jeg skrev kort til dig i går aftes, så sad jeg derude rigtig Karsten var sød. Og det blev mere og mere sødt på at sagt. Nej, det er så fint. Det er så ærligt. Det skulle egentlig bare have været sådan et gavebevis, altså en fødselsdagsgave. Men det blev bare mere og mere sødt på at sagt, så jeg tænkte bare, nej, nu må du bare skrive, hvad din gave var. Jan, du skal ikke grine. Karsten. Ved du hvad, du er ikke god til at snakke om dine følelser. Det har jeg fundet ud af. Det er også okay, for du viser det på så mange andre måder. Er du glad for mig? Ej, nu må jeg sgu ikke grine mere. Og børnene synes også nogle gange, at du Ej, nu går du ud med den. De synes nogle gange, at du er sådan lidt sådan en bjørn, der sidder der og sådan lidt sur og sådan noget. Men de ved også godt, at du er glad for dem, fordi så viser du bare på så mange andre måder. Du er bare den bedste. Nej. Karsten, han sagde bare nytårsaften. Ej, nu er vi det. Han er næsten sjovere end det. Det er du. Har du slet ikke set andet som sjov? Har du slet ikke set andet som sjov? Hvad? Kan du ikke